Paolo eller Kigali. Så ved jeg hvad du er, du vil med pap. Og stiller med bliver syg, og det er farligt. Så kan du ikke lade være, du vil med pap. Jeg hedder Sid, men der står Sony på min dør. Det er temmelig fjollet, men face way hvis nogen spørger. Den med 40 tommer, den har også tjent mig godt. Kvinderne, de tror på det, og flotte som et slot. Vild med pap, vild med pap. Jeg vild med vild med pap, vild med pap. Jeg vild med vild med pap, vild med pap. Jeg vild med vild med pap, jeg vild med pap. Her i slummen føler jeg mig hjemme. For her er folk som mig, og jeg vild med pap. Det gør ikke noget, hvis man skulle glemme, hvor det er man bor, for det er bare pap. Hammerslag har lovet mig at komme til mit hjem. Men jeg tror jeg brænder det, uha, hvor er jeg slip. For lige rundt om hjørnet har jeg set et nyt palads. 100 tommer plads med TV, fuck, den skal have gas. Vild med pap, vild med pap. Jeg vild med vild med pap, vild med pap. Jeg vild med vild med pap, vild med pap. Jeg vild med pap. Jeg vild med pap. Jeg vil med bil med pap, vil med pap. Jeg vil med bil med pap, vil med pap. Jeg vil med bil med pap, jeg vil med pap. Vil med pap, jeg vil med pap. Vil med pap, vil med pap. Jeg vil med bil med pap, vil med pap. Jeg vil med bil med pap, jeg vil med pap. I horisonten kan jeg se en silhuet. Sikkert bare mere pap, dog stadig kun et gæt. Folk de kommer løbende og råber dette ord. Bulldozer, må det er der hvor pappet gror. Vild med pap, jeg vild med pap. Jeg vild med vild med pap, jeg vild med pap. Jeg vild med vild med pap, jeg vild med pap. Jeg vil med bil med pap, vil med pap.